Efter storsuccesen Den brunstige kronhjort fra Glenfiddich kommer nu filmen Alle taler om. Dramaet ved River Morriston er stor favorit til at vinde den gyldne Sika ved den internationale jagtfilmfestival i Krakow. Ui! Hvor er du sindssyg, mand! Den er humongous. Jagt, fiskeri, natur og kultur går op i en højere enhed i dette fantastiske mesterværk fra Skotland. Denne film kommer den 20. oktober og skal ses. Dramaet ved River Morriston kan købes i førende jagtbutikker eller bestilles på nettet for kun 599.